Som I alle sammen nok ved, så lavede jeg en tierlist her den anden dag på min kanal, hvor jeg egentlig bare rangerede de forskellige Chelsea-spillere ud fra, hvilken sæson de havde sidste sæson, og hvor jeg så ser dem i truppen i den her sæson. Og den lavede jeg meget specifikt med, at det var spillere, der rent faktisk spillede for sidste sæson. Det vil sige, at det var kun førsteholdsspillere, folk der var sådan inde omkring holdet og så videre. Jeg fik dog en masse kommentarer fra folk, der var sådan, jamen Kraus, hvorfor tager du ikke alle de andre Chelsea-spillere med, fordi you know, Chelsea har åbenbart sådan 40 milliarder spillere stadig i truppen. Like legit, hver gang spillere kommer tilbage fra lån, så er jeg bare sådan, nå ja, han spiller stadigvæk for os. Og som sagt, der var mange, der efterspurgte, jamen, hvor er rangeringen af dem henne? Og jeg var egentlig sådan, ved du hvad, det var faktisk en skide god idé. Så først og fremmest tak til jer, der har stillet kritik til det. Jeg sætter virkelig stor pris på det, og det er også derfor, vi laver tierlisten i dag. Som I kan se, så har vi altså tierlisten på skærmen her, hvor jeg har lavet 5 tiers, jeg lige hurtigt vil gå over. Den øverste, det er, han skal blive. Den giver sig selv. Jeg synes helt ærligt, han skal have en chance for at spille sig ind på første holdet denne sæson. Den anden, det er, at der er potentiale, sådan lidt, okay, jeg er ikke, det er ikke fordi, jeg synes, vi skal af med ham, men heller ikke fordi, jeg tænker, han under alle omstændigheder skal blive. Vi har den næste, det er lånt ud, giver sig selv, han skal bare ud og få noget spilletid hos en anden klub, så har vi selv til den rette pris, og det er lidt spiller, hvor jeg er sådan lidt, okay, altså, hvis vi kan beholde dem, så fair nok, men hvis der kommer et eller andet bud fra en eller anden klub, der siger, hey, vi vil sgu gerne lige give 10 mil for ham her, spilleren, som jeg aldrig bruger anyways, for eksempel ligesom Crystal Palace gjorde med Gøhi eller sådan noget, så er det sådan lidt, okay, fair nok. Og så har vi til sidst, hvad laver han stadig her? Og altså, I mean, der er nogle spillere, hvor jeg kigger hernede og tænker, ja, hvad fanden laver han egentlig stadigvæk her? Det er spillere, der bare skal væk hurtigst muligt under alle omstændigheder. Så vi kan se, at spillerne er hernede. Der er spillere, som vi vil faktisk bare lige gå igennem alle sammen hurtigt. Vi har Ampadu, Anjorin, Barbaraman, Bakayoko, Ross Barkley, Batshuayi, Broja, Drinkwater, Kennedy, Miasca, Charlie Musonda, Loftus-Cheek, Malang Sarr og David Zappacosta. Og jeg var inde og kigge på vores trup og ligesom udvælge, hvilke spillere, der skulle med ind. Og der er måske nogle spillere, der er blevet udladt, men det var simpelthen, fordi det var spillere, jeg tænkte, jeg har ikke noget spændende at sige til dem her. Altså sådan en som for eksempel Clark Salter. Hvis I sidder derude og tænker, hvem? Ja, præcis. Altså det var sådan en spiller, der var sådan lidt, I mean, det er bare ikke spændende at snakke om. Så jeg har valgt at tage dem her med, og jeg håber, det er et, jeg håber i hvert fald, det er noget, I føler, der er et fornuftigt udvalg. Der er for eksempel også spillere som Billy Gilmore og Conor Gallagher, men begge to er faktisk lige blevet lånt ud, så det passer jo egentlig meget fint. Jeg tror egentlig, jeg havde lagt dem i lån ud anyways. Hvis der er nogen, I føler, som jeg mangler, så må I selvfølgelig skrive ned i kommentaren, så må jeg lige give et svar på det i kommentarfeltet. Anyways, jeg tænker egentlig bare, at vi skal hoppe direkte ud i tierlisten her, mine damer og herrer. Vi starter ud med Ivan Ampadu, som har været i Chelsea i en håndfuld år, føler jeg i hvert fald nu. Og han har aldrig rigtig fået den der sådan, han har aldrig fået den der tro på det fra træneren. Han har altid været sådan lidt, du ved, ungdomsspilleren, der nogle gange kom ind. Jeg kan huske, jeg kan ikke huske, hvilken sæson det var, men da det var, han sådan begyndte at komme ind omkring første holdet. Jeg var så hype, hver gang han startede en kamp. Det var ligesom da AC brød igennem sådan tilbage i 2014-15 stykker, hvor det bare var, det var så hype, hver gang han var inde med på holdet med Ampadu. Det var ligesom, vi havde det med Billy Gilmore i de sidste par sæsoner. Men for at være herlig, Ampadu har bare aldrig rigtig slået igennem. Altså, manden er stadigvæk ung. Manden er legit ikke engang 21 endnu. Så det er jo ikke, fordi han er finished eller noget som helst, men det er bare, han har været udlånt til Leipzig, han var udlånt til Sheffield United sidste sæson, og det har aldrig sådan rigtig helt spillet. Så jeg har det sådan lidt på den her måde, at på den ene side, lån ud, ja, men så alligevel, hvad gavner det ham? Altså, jeg tror måske bare, jeg lægger ham her selv til den rette pris, altså, fordi han er en spiller, der har vist potentialet, og han er tydeligvis en spiller, der ikke ligner PT, at han er i nærheden af at komme ind på det her Chelsea-hold. Så hvis der kommer en eller anden klub og siger, hey, brøjer, det var det, jeg nævnte før. Hvis der kommer en klub og siger, hey, 10 mil for Ampadu, sælg ham, helt ærligt. Altså, den er ikke så meget længere. Så har vi den næste, Tino Anjorin, som fik lov til at spille nogle kampe for os her i sidste sæson. Han spillede i mindre en enkelt kamp i Champions League i hvert fald. Lidt ind omkring holdet en gang imellem. Ikke noget af det helt store. Det er faktisk en spiller, der er kommet hele vejen igennem Ungdomsakademiet op på første holdet. Og det er jo bare, for Chelsea-fans specielt, så er det bare noget helt anderledes, fordi vi er altså blevet kendt som den der købeklub, du ved, og bruger aldrig de unge spillere. Og så bare det der med, at sådan en som Tino Anjorin kommer ind og så videre, og det er der jo så jo mange andre spillere, der også har gjort i sidste sæson, og i sæsonen før det, det er bare, altså, det er så fantastisk at se, og det er også derfor, jeg har det sådan lidt, at jeg har ikke lyst til at se ham gå overhovedet, men jeg ser ham bare heller ikke få så meget spiltid i den sæson, specielt ikke nu, hvor vi
egentlig ser ud til at tilføje endnu flere offensive spillere til truppen. Jeg føler, at der er andre, der kan bidrage med i hvert fald, så jeg vil ikke ham have i lån ud. Jeg føler, at han har brug for at komme til en klub, hvor han kan få noget fast spilletid, vise hvad han kan osv. Og så har vi Baba Rahman, mine damer og herrer. Ja, vi hentede ham, lad os lige hurtigt se en gang her. Vi hentede ham fra Schalke. Nej, det gjorde vi sgu ikke engang. Vi hentede ham fra Augsburg tilbage i 2015. Og manden har spillet, ja, jeg tror det lige før det kan tælles på to hænder, hvor mange kampe han har spillet for os. Det er fandme ikke mange i hvert fald. Det er virkelig, virkelig ikke mange kampe, Baba Rahman har spillet for os. Og han er nok en af dem, hvor jeg tænker, hvad laver han stadig her? Altså, manden er hvad? Hvor gammel er han? Altså, manden er på vej til, han er lige blevet 27 faktisk. Og prøv at høre, vi har i forvejen tre venstrebacks, som alle sammen er sådan lidt varierende kvalitet, men alle sammen selvfølgelig klart bedre end Rahman. Så det er sådan lidt, er det ikke bare på tid, vi skiller os af med ham? Med al respekt og faktisk med al respekt for ham, fordi han vil nok også bare gerne sådan ligesom have noget nyt fast. Altså manden har været lånt ud til, jeg ved ikke. Jeg kigger bare ind på hans transfermarkt side her, hvor det bare, så har man lånt ud til Schalke, han har været lånt ud til Reim, til Mallorca, til en eller anden græsk klub. PAOK, okay. Så, altså, ja, det er ikke for sjov, at han aldrig rigtig kommer ind på holdet. I mean, og det samme kan vi sige om Bakayoko. Prøv at høre. Altså, det her, det er ikke bare noget med salg til den rette pris. Nej, han skal væk under alle omstændigheder. Altså, jeg ser intet potentiale i Bakayoko. Altså, jeg kan huske, og det er det, der irriterer mig så meget. Da vi hentede manden fra Monaco tilbage i 2017, vi hentede ham for, var det 40 millioner euro. Og jeg kan bare huske, at han havde haft den der fantastiske sæson med Monaco i 16-17 sæsonen. Vi var lige selv blevet mestre. Så det var sådan lidt, okay, han virkede til at være en oplagt tilføjelse til holdet. Ja, han har simpelthen været så pivhamrende elendig. Altså det er, han har haft sin kampe, den kamp mod Atletico i Champions League, ret vildt. Og han har haft nogle okay performances. Jeg kan ikke huske, om det var mod United, eller hvad fanden det var. Så har han til gengæld også haft den, ja, var det mod Watford, den kamp, hvor han kommer ind, laver sådan 5 fejlafleveringer, får et rødt kort. Altså, holy shit, manden har været ubeskriveligt ringe for os. Og ja, altså, når manden har været udlånt flere gange, både til Milan, til Monaco, og så også til Napoli senest, så er det sådan lidt, ja, skal vi ikke måske bare ligesom kom lidt videre, også fordi han er relativt løntung i forhold til mange af de andre spillere, vi har på listen her i hvert fald. Så ja, der er ikke så meget kommet der. Så har vi faktisk Ross Barkley. Og jeg er lidt i tvivl om, hvor jeg står med ham, fordi han kan både ligge her, selv til en rette pris, men han kan sgu egentlig også godt ligge her, i der potentiale, fordi jeg har faktisk altid godt kunne lide Ross Barkley. Og jeg synes faktisk, dengang vi hentede ham, gav det sindssygt god mening. Vi hentede ham for, ja, hvad står der her, 17, lige knap 17 millioner euro. Hvilket ikke er særlig meget for en well, hvor gammel er han så nu? Nu er han så 27, kan man sige. Men på det tidspunkt, det er 3 år siden, 24 år, stadigvæk relativt ung. Det er faktisk vildt at tænke på, at det er allerede 3 år siden, vi henter. Wow, det er faktisk lidt trist. Så jeg som sagt, ung alder kommer ind i, og han er engelsk. Og han er også bare en spiller, hvor du sådan, det er sådan lidt, okay, hvis han kommer ind og er fantastisk for os, jamen great, så har han været et kæmpe steal. På den anden side, hvis han kommer ind og har spillet ikke særlig godt, så kommer vi ikke til at miste så meget på ham, hvis jeg sælger ham igen. Han har en god resale value, kan man sige. Og jeg har sgu egentlig, hver gang han har spillet for, så har jeg været sådan lidt, altså, du kan se kvaliteten, du kan se potentialet i ham. Og det er bare måske også lidt frustrerende, at man sådan tænker, hvorfor viser han det ikke noget mere? Altså, jeg ved ikke, hvad der mangler helt præcis, men han har aldrig sådan helt slået igennem, men så alligevel, han har altid været sådan en god rotationsspiller. Han har altid været sådan et godt kort på hånden at kunne smide ind. God at have siddende, hvis du har nogle mindre kampe, hvor der skal spares nogle af førsteholdsspillerne. Og jeg tror faktisk, det er derfor, jeg stadig ligger ham i det er potentiale. Altså, jeg vil jo sige, teknisk set kan du jo sådan set ligge alle dem her ned i selv sin rette pris. Hvis der kommer en klub og siger, hey, 30 mil for Barkley, altså, come on, så er der ikke nogen tvivl om, man sælger ham, men realistisk set er der nok ikke nogen, der gør det. Det er derfor, jeg tænker, jeg lægger ham her. Altså, fordi jeg kunne sgu egentlig godt se ham få en mindre betydelig rolle for holdet i næste sæson i hvert fald. Og så har vi Michy Batshuayi. Damn! Vi hentede manden fra, hvor var det? Vi hentede ham fra Marseille tilbage i 2016 for 39 millioner euro, hvilket er latterligt mange penge for en spiller, der er bare aldrig rigtig
har været fast mand på holdet. Den sæson, han havde under Antonio Conte, allerførste sæson, hvor han lige kom til klubben, var faktisk fint, synes jeg. Han havde rigeligt at byde ind med. Han scorede målet, der vandt os Premier League. Altså, det var det, der ligesom sealed the deal, hvis I forstår, hvad jeg mener. Men altså, det, igen er det bare en mand. Altså, alle dem her, han har været lånt ud til Dortmund, han har været lånt ud til Valencia, Crystal Palace, og ja, igen. Det har sgu aldrig rigtig fungeret for nogle af de klubber. Ikke sådan på det top niveau. Så jeg tror jeg har det sådan her, at nu har vi så mange offensive spillere, at det er egentlig ikke fordi jeg ikke kunne tænke, der kunne være potentiale i ham, men på den anden side, lad os nu bare skille os af med ham, fordi vi har Timo Werner kan spille angriber, Kai Havertz kan spille angriber først og fremmest. Hvis vi henter en mand ind som Lukaku, vi har stadig Tammy Abraham siddende, altså, og så kommer vi så også til Broja bagefter, som jeg også har noget at sige til. Det er sådan lidt, altså, det er ikke fordi jeg har ham hernede, hvad laver han stadig her, men så alligevel, det er sådan lidt, han ligger sgu lige på kanten, fordi prøv her, altså, kan vi ikke bare få nogle penge for ham? Kom videre. Selvom det skal så sige, jeg elsker Batshuayi. Virkelig, virkelig en af mine absolut sådan kult helte i Chelsea i sådan en nyere tid. Har ham på en trøje og så videre. Elsker virkelig Batshuayi, så det er selvfølgelig trist, at det skal gå den vej. Og så har vi nemlig Armando Broja, ung talent, som vi har hævet op fra akademiet. Så vidt jeg ved i hvert fald, han står stadigvæk som på akademiholdet inde på Chelseas hjemmeside. Jeg var bare rimelig sikker på, at han var kommet op på førsteholdet. Anyways, uafhængigt af hvad han er, så har jeg det sådan her. Hvis vi skiller os af med Tammy Abraham, og vi henter en Romelu Lukaku ind, så har vi potentielt set de tre angriber. Kai Havertz, Timo Werner, Lukaku. Men ud af Kai Havertz og Timo Werner, er begge to sådan lidt spillere, der kan blive brugt andre positioner. Kanten, falsk nier osv. Hvor Lukaku er selvfølgelig en altså out and out striker, angriber. Og derfor tænker jeg faktisk, jeg synes sgu, at Armando Broja, ikke bare det potentiale, han skal blive. Jeg synes helt ærligt, han skal have en chance på førsteholdet denne sæson. Jeg føler virkelig, at han har et eller andet at byde ind med. Han kan få lov til at spille Carabao Cup-kampen, og han kan spille, hvis vi nu går videre, er sikret at gå videre i Champions League, så kan han få lov til at spille gruppekampen osv. Altså, han er virkelig en af de spillere, jeg er så spændt på at se i løbet af den her sæson, og det er derfor, jeg faktisk virkelig håber, at vi ikke, altså på den anden side, hvis han blev lånt ud, så vil jeg ikke have noget imod det. Men jeg vil faktisk foretrække, at han blev, og vi gav ham en ordentlig chance, at Thomas Tuchel sagde, bror her, Broja, du er min fucking main guy, eller det er han så ikke, men I ved, hvad jeg mener, fordi han er bare et beast. Jeg får Costa vibes af ham, altså han er bare, hvad kalder man sådan en bulldog, altså, og det er fantastisk, det er lige præcis det, vi mangler en angriber, det er lidt det samme Lukaku er også jo, så jeg føler egentlig bare, han passer godt ind. Så har vi Danny Drinkwater. Hvad fanden tænkte vi? Da vi hentede Danny Drinkwater? Altså, oh my days. Lad os lige se her. 38 millioner euro fra Leicester 2017. Jeg husker det her så tydeligt. Det var deadline day. Jeg sad i skolen om morgenen, og jeg ser bare nyhederne pop up. Chelsea henter Danny Drinkwater. Jeg var bare sådan, kunne vi lade være? 40 mil. Det er den mest hovedløse transfer, jeg nogensinde har set. Han er en fin midtbanespiller. Det er slet ikke det. Det er jo ikke fordi, han er en eller anden mega trash spiller. I mean, han har vundet Premier League. Det alene er vildt at tænke på. Altså, og det fortjener meget respekt. Men 40 mil for Leicester. Vi er blevet finest så hårdt med den her transfer her. Og det gav bare ingen mening. Og der var fandme ikke noget at sige til, at Conte han også blev utilfreds med bestyrelsen til sidst. Fordi det var det, de bød ham. Det var det, de bød ham i transferen. Danny Drinkwater. Og Sabacosta også, som vi kommer ind på til sidst. Det sejlede bare i det transfervindue. Men ja, prøv at høre, Danny Drinkwater, med al respekt. Altså, lad os nu bare komme af med ham hurtigst muligt. Jeg ser ingen fremtid for ham i klubben. Ikke mindst også bare, fordi han viser sig, at der er en kont ud for banen. Jeg kan ikke huske præcis, hvad det var. Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, for jeg vil selvfølgelig ikke komme til at sige noget, der er forkert. Men jeg mener, det var noget med at køre fuld rundt. Igen, please, ikke hæng mig op på det. Men jeg har i hvert fald hørt, at der har været nogle ting, han har gjort, som ikke ligefrem har været så fantastisk ud for banen, så det har jo heller ikke hjulpet på det, kan man sige. Så ja, lad os bare komme videre. Til endnu en spiller, hvor jeg også bare tænker, hvad laver han stadig her? Kennedy, prøv at høre, vi hentede manden tilbage i 2015 fra Fluminense for 8 mil. Og så har han været udlånt til noget Watford, Newcastle, Getafe, Granada. Har han nogensinde spillet godt for nogle af dem? Jeg skal være helt ærlig sige, at han er en af de Chelsea-spillere, jeg ved absolut mindst om, selvom manden har været her i 6 år.
6 år, dude. Jeg har absolut ingen idé om, hvad fanden man han stadig laver her, og det er nok en af de spillere, jeg bruger mindst tid på at snakke om. Altså, ja, det, jo mere jeg kigger på de her spillere, så tænker jeg bare, hvad er det egentlig, der foregår her? Altså, hvorfor har vi stadig alle de her spillere on payroll? Hvorfor betaler vi løn til dem her? Hvorfor, altså, ja. Og hvorfor bliver vi med at tilbyde dem en ny kontrakt? Manden har en kontrakt til 2024. Jeg ved ikke, hvordan hun har underskrevet den, men jeg ved så sandelig heller ikke, hvem fanden der har tænkt, det var en smart idé at give ham den. Det er så en anden snak. Så har vi Matt Miazga. Det var faktisk en spiller, jeg var lidt i tvivl om, jeg skulle tage med her. Fordi han har jo... Har han nogensinde spillet en kamp for os? Skal vi her lidt? Det tror jeg... Jeg kan ikke huske, om han nogensinde spillet en kamp for os. Det har han sikkert sådan... På et eller andet tidspunkt, en eller anden mega random kamp, han har kommet med sådan 5 minutter igen. Eller en kamp eller sådan noget. Men grunden til, at jeg tog ham med, det var alligevel, fordi jeg følte, som sagt, der var alligevel noget at sige til det. Og det er bare, at kan vi please... Skiller sig med ham igen. Manden har også, han har været her, vi hentede ham fra New York Red Bulls tilbage i 2016. Han var egentlig billig nok, 4,6 millioner euro. Ikke så slemt, men han har også bare været en spiller, der er blevet lånt ud. Vitesse, han har været udlånt til Frankrig. Han har været i Reading, Anderlecht. Og manden er 26 år og har aldrig været i nærheden af at slå igennem på første holdet i Chelsea. Så igen, lad os bare komme videre. Så har vi Charlie Musonda. Og den er så trist, fordi jeg kan fandme godt lide Musonda. Og for jer, der fulgte mig i tilbage i FIFA 14. I ved, jeg havde en serie, Ultimate Team-projektet. Jeg havde Charlie Musonda på dengang. Det var dengang, han havde... Jeg mener, det var 5 stjerner. Både skills og weak foot. Jeg ved i hvert fald, han havde 5 stjerner skills. Og manden, han var et monster. Han carried den serie så hårdt. Det var bare hver eneste episode... Så blev jeg bare mere og mere overskåret, hvordan man han kunne. Men desværre så er FIFA ikke virkeligheden. I virkeligheden han har strugglet med sine skader. Og det er virkelig, virkelig synd, fordi han er tydeligvis en spiller, der har potentialet. Vi hentede ham fra Anderlecht helt tilbage i 2012. Hvor vi hentede ham fra deres ungdomsakademi. Vi hentede ham til vores ungdomsakademi. Så han kommet igennem U18, U21, U23, op til førsteholdet. Så har han været lånt ud til Celtic, Vitesse. Og igen, så sidder man her med en lidt tom fornemmelse af sådan lidt, altså, hvornår har han egentlig vist noget helt præcis, som, hvor man tænker, wow, det er Chelsea-kvalitet. Altså, manden er jo alligevel kun 24 nu. Han har jo stadig mange år foran sig, men det er også hver sidste call, hvis han skal til at rigtig slå igennem. Og problemet er bare det her med, at han har de her problemer, han har. Jeg kan se lige nu, der står, at han er ved at blive opereret i knæet. Og jeg tror faktisk, det var derfor, vi også tilbød ham en ny kontrakt. Jeg kan ikke huske, hvordan det var. Men det er noget med, at vi tilbød ham kontrakten, fordi så kunne han ligesom bare fokusere på sin genoptræning, uden vi skulle, altså, at han skulle stresse med at finde en ny klub og alt muligt. Men ja, jeg har svært ved at se, hvor jeg skal placere ham, fordi hvor man kan sige, at han er skadet, så han, det er ikke, fordi han kan rigtig komme nogen steder. Jeg tror, jeg vil lægge ham her i lån ud, eller selv til den rette. Jeg tror, vi lægger ham i lån ud, fordi jeg vil stadig gerne bare have, at han havde en fuld sæson, hvor han spillede på sit topniveau, uden at være skadet, hvor han bare, man kunne få lov til at se, hvad han kunne, se om han havde potentialet til at få chancen på første holdet i Chelsea, men indtil da, så han skulle svært at placere. Det er virkelig, virkelig ærgerligt, fordi igen, han er bare en spiller, der har så meget potentiale, og han er virkelig bare en fantastisk spiller, når han rent faktisk kan få lov til at vise det. Og så har vi 3 spillere tilbage. Først og fremmest Ruben Loftus-Cheek. Ud af alle de her spillere på det her hold, måske lige sammen med, hvem har vi? Batshuayi, lidt Bakayoko, Drinkwater, Ross Barkley. Det er lige før, at Ruben Loftus-Cheek er den, der har været sådan mest consistent inden omkring førsteholdet. Jeg husker tydeligt hans sæson. Altså, han er jo kommet helt igennem førsteholdet. Altså, eller undskyld, ungdomsholdet. Helt tilbage fra starten af, altså, hvor vi taler, altså, Lilleput til førsteholdet, hvilket er, igen, det er fantastisk, som Chelsea-faner oplevede det. Og manden havde den der sæson i 18-19 under Sarri, hvor han begyndte at få spilletid consistently, hvor han virkelig viste, hvad han kunne, når han var en fornøjelse at se på. Og der troede jeg virkelig, at han endelig havde nået altså det næste skridt i sin karriere. Her ville han begynde at udvikle sig, og det ville bare gå sådan her. Så får han den... Ja, han får den skade. Jeg kan ikke huske, hvad det er her præcis. Vi laver vist en eller anden sådan venskabskamp, en eller anden træningskamp af en art, mod et eller andet hold i USA, eller sådan noget i den stil.
Og det var inden vi skulle spille Europa League-finalen mod Arsenal. Prøv lige at have lige det i tankerne også. Det var inden sæsonen var slut. Spiller vi en eller anden mega ligegyldig venskabskamp. Jeg ved godt, det har, jeg tror det har været til en eller anden charity event, så nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Jeg skal ikke prøve at blive canceled eller noget. Men obviously noget, hvor man tænker, hvorfor har du valgt at lægge det inden en europæisk finale? Manden bliver skadet, han er ude i, jeg aner ikke hvor lang tid, men han har bare de her rygproblemer, og jeg tror, det blev konstateret dengang også, at han, det var sådan, altså, de var ret seriøse, altså, det kunne virkelig ødelægge hans karriere. Så blev han udlånet til Crystal Palace. Undskyld, det var han før. Det var han før, at han kom ind i 18-19. Det var Fulham, jeg mente. Han var udlånet til Fulham i sidste sæson. Det var sgu lidt skuffende. Der var jeg havde forventet mere af ham, men ja, nu er han kommet ind tilbage. Tuchel har været ude at udtale, at han godt kunne se potentiale i ham på førsteholdet. Han spillede fint den træningskamp, vi havde for nogle kampe, jeg kan huske, hvem fanden det var mod. Men om ikke andet, så tror jeg, jeg vil lægge ham her. Det er ikke fordi, jeg føler, at han absolut skal blive. Altså, det er ikke sådan en spiller, hvor jeg tænker, under alle omstændigheder skal han have chancen. Men jeg synes, der er potentiale. Jeg synes virkelig, han kan bidrage med noget til holdet. Også fordi vi har de midtbanespillere, vi har lige nu. Det er Kanté, det er Jorginho, det er Kovacic. Sådan, mere eller mindre. Kunne man godt bruge en fjerde mand, som for eksempel Loftus-Cheek, som giver noget helt anderledes, end de tre andre gør. Altså, han er en fuldstændig anden type, end alle de tre andre. Og det synes jeg også kan et eller andet. Så det er derfor, jeg vælger at lægge ham op i, der er potentiale, trods alt. Og jeg håber bare, at vi får det at se snart for Loftus-Cheek, fordi han er stadig 25, stadigvæk ung. Men igen, det har været så tæt på. Nu skal det ikke til at glippe for ham, men vi må se, hvad fremtiden bringer. Vi har Malang Sarr, som vi hentede sidste sæson fra Porto. Fra Nice. Fri transfer, fordi hans kontrakt er udløbet åbenbart. Jeg ved ikke helt, hvad tankerne er med Sarr, men han er 22 år. Hvorfor ikke bare give ham den tid, han har brug for, at se, hvad han kan. Jeg tænker, jeg lægger ham her i lån ud igen. Jeg ved for helt ærligt, jeg følger ikke rigtig med, hvordan det gik for ham i Porto, men det er ikke fordi, jeg føler, han skal vende omkring første holdet den sæson, fordi nu har vi ligesom, vi har Thiago Silva, vi har Azpilicueta, der kan spille centerback, vi har Rhys James, der kan spille centerback, åbenbart ifølge Tuchel, vi har AC, vi har Rüdiger, altså vi har selvfølgelig Sumar, kan man sige, men hvis han ryger, og vi så får Koundé ind, så er det stadigvæk sådan lidt, ja, Malang Sarr er allernederst i et hierarki, hvor der ligger en god håndfuld spillere over ham, så jeg kan ikke se, at han får noget spiltid på førsteholdet, derfor tænker jeg, at han skal lånes ud igen. Og så har vi sidst, men ikke mindst, Davide Zappacosta, mine damer og herrer. Han er sgu lidt en spiller, jeg er lidt splittet omkring, fordi jeg synes egentlig, han er cool nok. Han har et eller andet swagger over ham, et eller andet flair. Han virker til at passe godt ind i klubben, synes jeg faktisk. Jeg synes bare, han har faldet godt til, og jeg kan virkelig godt undre om det. Han var så lånt ud sidste sæson, for det var, så vidt jeg husker, så var det til Roma. Til Genoa, undskyld, han har været udlånt til Roma. Han har så været lånt ud til Genoa i sidste sæson, hvor jeg fulgte igen ikke rigtig med i, hvordan det gik. Jeg ved, han blev skadet lige pludselig, som sendte ham ud i en god periode, hvilket er virkelig trist selvfølgelig. Han er svær at placere for mig, for det er bare sådan lidt svært at se, hvor han egentlig skal passe den helt præcis i holdet, på holdet, fordi igen så har vi det her med højrebacksene, hvor vi jo egentlig har, altså vi har Azpilicueta, der kan spille derude, vi har Rhys James, der kan spille derude, men begge to af dem kan så også spille højre centerback, og det er også derfor, vi for eksempel var ude efter en spiller som Hakimi, og selvom jeg stadig synes, det var åndssvagt. Men det er tydeligt, at Tuchel måske er sat på udkig lidt efter en højre back, fordi han som sagt gerne vil have Rhys James ind på centerbacken, og at spille kunne ved at blive ældre. Jeg synes for eksempel, en spiller som Mæle er fantastisk at få ind. Jeg ved, at Koundé faktisk også godt kan spille back, så det kunne også godt fungere, hvis det endelig var. Men det er også derfor, jeg sådan lidt, Zappacosta. Han er wingback. Han kan spille vores system. Han er nok ikke topklasse. Men skulle han måske ikke have chancen? Jeg vælger at lægge ham her. Det må være den mest overraskende, jeg tror, jeg placerer i hele den her tierlist her. Fordi jeg har det sådan lidt, jeg gad sgu godt se det. Jeg gad godt se, hvad han kan. Også fordi Tuchel virker bare som en træner, der tydeligvis kan få det bedste ud af rigtig mange spillere. Så ja, jeg vælger at lægge ham der. Og med det, så har vi altså også min tierlist endelig på plads, mine damer og herrer. Som I kan se, mange spillere, hvor jeg er sådan lidt, der er meget, der skal ryddes op i hvert fald. Men der er også nogle, hvor jeg tænker, det kunne godt lade sig gøre. Der er ikke mange, hvor jeg tænker, de skal ligge her. I mean, vi har én spiller, og det er legit en ungdomsspiller, vi lige har hævet op fra akademiet. Det tegner ikke godt for alle de her andre her i hvert fald, men det er, hvad det er. Om ikke andet, som sagt, vi har tierlisten her. Lad mig høre, hvad I synes om den. Jeg lægger et link
til tierlisten nede i beskrivelsen, hvis I har lyst til at lave den selv. Og som sagt, hvis der er nogle spillere, hvor I tænker, Kraus, dem kunne du også godt lige have taget med, så spørg mig endelig. Jeg har kigget hele vores hjemmeside igennem, se om der var en eller anden, jeg missede. Jeg synes egentlig, jeg har alle de vigtige med. Dem, der faktisk er noget, man kan, noget, man kan sige noget omkring. Så ja, det var altså det for den her video her, mine damer og herrer. Som altid, så håber jeg virkelig, at I er nyt at se med. Hvis I har, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide like på den. Subscribe til I som jer. Og vi ses.